Christian Lønstrup og Diego Thur. Ui, en perle af Diego Thur. Diego, det kan godt være, det er længe siden, men du har scoret et ret vildt mål mod Brøndby en gang tilbage i 95. Hvad husker du for det mål? Jamen, det var lige efter sort-hvid TV, der, og det husker jeg selvfølgelig klart og tydeligt. En Christian Lønstrup, der har faret vildt ude i højre side deroppe, og jeg tror, jeg kom til at kalde på den. Jeg havde også forvaret mig vildt deroppe, så jeg fik den skråt tilbage, en 5-10 meter ude fra feltet, hvad jeg lige husker. Og faktisk meningen, at jeg var holdt den flat, sparket den flat til modsatte stolpe, men sådan en bold, den løfter sig altid en lille smule hen ad vejen, og det gjorde den så også i det rigtige tempo, rigtige niveau, og sad flot op i venstre hjørne. Hvordan er det lige præcis at score lige præcis mod Brøndby? Jamen, det var mit ene mål mod Brøndby, så jeg er også med i statistik nu over scorespiller mod Brøndby. Og, jamen, det var fantastisk. Det var en fantastisk kamp, fantastisk stemning, fantastisk vejr. Alt var godt derude. Men også lige, vi kom bagud 1-0, så en reducering, og så et skud videre til en god sejr derude. Det var fantastisk. Ja, I er faktisk bagud med 1-0, indtil der mangler 18 minutter, tror jeg det er. Så dit mål, og så vinder I til sidst 4-1. Det gik stærkt, rigtig stærkt. Der blev scoret nogle hurtige mål, ja. Og jeg lige præcis, jeg fik lige vendt potten der, og det var en rar fornemmelse. Jeg ved også, dit mål blev faktisk brugt i en reklame af tipstjenesten efterfølgende, så det blev sådan et mål, som folk så igen og igen. Hvordan var det? Ja, det var svært at finde mål lignende, så det var helt forståeligt. Ej, det var super fedt. Det var sjovt. Så kommer Christian Lønstrup til gengæld og 4-1 til FCK. En total afklapsning af Brøndby. Hvad betyder de sidste procenter, som fansene på lægterne kan give jer spillere ind på banen, i spillet i sådan et derby her? Jamen altså, i derbykampen, der giver det normalt, siger man nok en 10-15% ekstra, her er det nok mere. Kampen i sig selv er jo en af de kampe, man elsker i Superligaen. Men fansene ude på tribunen og det setup, de har leveret de sidste mange kampe herinde i parken, der giver det gås ud på armene, på alle spillene, når de kommer ind af banen. Det gør det også for os, der sidder oppe på lægterne. Hvad glæder du mest til søndag? Jeg glæder mig mest til starten. Jeg glæder mig til hele kampen. Jeg tror, der kommer knald på. Brøndby er blevet noget mere fysisk hold, end de har været tidligere, så jeg tror, det bliver en intens kamp med højst sandsynligt en hel del gule kort. Og så selvfølgelig en FCK-sejr. Det kan jeg ikke forestille mig andet.